her. Ja. Erstatninger. Ja. Det smager som en kedelig overbrand. Ja. Man kan sagtens spise sig selv. Ja, ja. Jeg tager en gang imellem, hvis jeg har givet madpakke. Det er sådan en kedelig overbrand, det smager af. Ja. Og det er også noget, jeg skulle lære at spise. Det gav vi heller ikke før tiden. Det har virkelig været over de sidste 5 år, der skete rigtig meget. Det er sådan, at jeg siger, men det gør altså også. Det ser gerne så meget, hvis vi kan prøve. Vi kigger på det. Der er ikke meget overskridt på den der. Jeg fik jeg stumpe, men jeg kigger lige derhjemme. Og så her om sommeren, så går vi en lille frugt, fordi vi har vores gæstebord inden for dagen. Hvorfor betaler for at komme med ind? Jeg tror, det er det med skralderfrugt. Der bruger vi jo frugt, hvor det kommer ud. Men der har vi også sådan en...